Last connected. Hår, du er en big beta, mand! Du rørte dig ikke ud af flækken! What? Jeg vidste ikke, jeg havde ingen du af, som ikke ud af flækken, pushe. Man. Du rørte dig ikke ud af flækken! Selvfølgelig gjorde jeg ikke det. Jeg sad i en god position, så du sådan pushe. Oh my... Oh.